Det er meget billigt herbord. 6 slotti for en øl til en halv liter øl på en turistbåd. Det kan ikke fås billigere. Hvor er vi henne da? Jamen, vi er i Krakow. Vi sidder her og nyder solen på dækket af den turistbåd, guidebåd, som er. Det er dejligt. Hvad koster det for at komme med? 30 slotti. Det er billigt. Fås ikke billigere.